Karsten, der tæller ned. Jeg tæller ikke med, når jeg går ned til 3. 3, 2, 1, nu! Yeah, kom så lille frø. Det har du ikke gjort med mig, Ja. Men det er godt, det der, Victor. Godt. Kom så! Man må godt klappe sine medspillere på hold. Kom så, frø. Yeah. Hej, Karsten, du kan Yes. sådan. Rigtig frø, mand. Det er rigtig frø, det der. Jo, det er. Hvad? Frøer, de springer med samlede ben. Hvordan hurtigere, Maja? Vi kører på tid, jo. Hvordan gør man så? Udenom. Samlede ben. Sådan, ja. Ja. Det er en rigtig frø. 3. Sådan. Høj. Sådan der. Jo, sådan der, ja. Det er også godt frøhop. Ja, ja. Sådan der. Og rundt om. Og så. Det skønner jeg, for tiden løber, tiden løber. Det løber. Sådan. Asger. En hoppefrø. Den næste, det var at springe buks, så der skal I alle sammen være med i, når han kommer tilbage. Det er bare starte med at gøre Videre, Asger, kom så. Kom nu, frø! Kom nu, frø! Kom nu, frø! Du kan dø herved! Asger, kom nu! Kom nu, Asger, der går for meget tid, da. Godt. Og så skal du ned, ligesom vi snakkede om. Og så springer du over. Nej, helt ned. Helt ned. Helt ned på skridtet, sådan her. Godt. Ja, sådan. Sådan. Hvem er den næste, der skal hoppe over? Det er Asger. Kom så, Asger. Kom. Asger. Ej, du skal ikke lægge så tæt på. Nej, det er mig. Asger, det er dig. Kom, Asger. Yes. Og den næste. Yes. Så ned på knæ og læg. Han ligger lidt. I må godt lægge ned, Asger. Sådan. Og Så er det Victor. I skal blive liggende. I skal blive liggende. Ja, nu er det Victor nu. Maja, læg så ordentligt, sang. Så Anna, så er det dig nu. Ja. Sådan der. Over. Sådan. Og så skal I skynde jer nu, der. Godt være, vi lige så er det Asger, så Asger, kom så. Så er det Maja. Prøv at ligge dig der. Rundt om pladsen, og så læg dig der. Victor, er stedet dig. Victor, ej, Og så er Anna. Anna, kom. Anna, nej. Nej, Victor, nu må du ikke prøve vel. Asger, kom så. Maja, kom så. Victor, kom så. Kom så, Victor. Ja, kom så. Anna, kom så. Kom videre, Anna. Asger, kom så. Anna, nu må du ikke prøve. Maja, kom så. Nej, nej, mål. Victor, kom så. Asger. Det er Victor. Anna og Anna. Victor i mål. Og Asger. Nej, bare ind. Nej, okay. Sådan. Sidste, I skal skynde jer. I skal skynde jer helt vildt. Victor, det er den sidste runde. Sådan. Ja, men du må rundt om. Læg til pladsen, og så 10 gange rundt. Tæller du? 10 gange, siger vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 er tilbage. Kom nu! Her. Husk at klappe af, så må du ikke gå videre. Sådan. Og 10 gange rundt. Eller 15. 1, 2, og det kan godt være. 3. 4, 5, flere. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hold. Hold. Og du skal have lidt flere. Så, afsted. Hallo, vi tager pladsen. Sådan, jeg gør det så 10 gange. 1,
10. Nu tilbage hurtigt. Tilbage ned og klap Asger. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og så i mål. I mål. Sådan! Nå, Lille.